Goddag og velkommen til MC1's YouTube-kanal. I dag vil jeg fortælle om vores utrolig populære pilothjelm Scorpion Belfast. Hjelmen er fremstillet i glasfiber, og den er monteret med en indvendig solbrille, som er utrolig let at betjene. Indtrækket i en utrolig lækker kvalitet, og brugte briller, så er der også plads til dem med en lille fordybning her til brillestillet. Hjelmen fås i 7 forskellige størrelser fra extra small til 3X large. Den fås i 5 forskellige designs i 7 forskellige farver. Her er et lille udpluk af de forskellige farver. Og der findes også en skygge, en retro læderskygge, som er rigtig nem at montere med trykknapper. Så ser den sådan her ud. De kan alle ses inde på hjemmesiden www.mc1.dk. Hjelmen har selvfølgelig 5 års garanti, ligesom alle andre Scorpion hjelme. Priserne starter ved 12,75. Den kan købes i butikken hos MC1 eller bestilles på www.mc1.dk. Tak. Vi ses.